1 år. Det vil sige, at det er, I skal være næsten lige så søde ved ham, som I var ved William. Men så skal I lige trække lov fra. Nej, det skal være rigtig søde ved ham, man skal tage rigtig godt imod. Mikkel Nå Frederiksen. Hej det godt? Ja. Yes. Jeg har det rigtig godt, fordi jeg ikke er udenfor. Fordi det er pissekoldt. Jeg har ikke forstået konceptet vinter ved, at det skal være 3 måneder uden solskin med lange vindstød, og der skal ikke være noget positivt overhovedet. Det minder mig om alle de forhold, jeg har haft. Plus de alle sammen har været fra Sibirien. Virkelig ondt. Men grunden til, at jeg hader vinter så meget, det er fordi, at jeg elsker sommeren. Det kan godt være, I siger, I har haft en fed sommer, men min, den var awesome. Fordi sidste sensommer, der var det både Roskilde Festival og Marienlyst og Sunny Beach. Der var også dage, jeg ikke så fjernsyn, men ellers så var det... Men reality er virkelig gået ned ad bakke, synes jeg. Jeg kom til i går og se Paradise Hotel, hvor at min IQ den dalede fra 95 til 22 under programmet. Der er en pige, der hedder Pernille, der er lyshåret. Hun kyssede med en eller anden, og det der sker, det er nede i bassinet, der får han så stiv dillerbobmand på. Det kan ske, når man kysser med blondiner. Nu har jeg ikke prøvet det, siden jeg var 18, fordi det var min sidste scoring. Fordi efter det blot blev det inde, at jeg var lækker, og så gik det slet ikke. Men det der sker er, at han får stiv dillerbobmand på, og hun skal så forklare, hvad der er sket, og hun ved ikke, hvad erektion betyder, så hun siger, så får han det der gastronomi under det hele. Er jeg den eneste, der virkelig håber, hun skal være med i Masterchef næste år? En uge med Gordon Ramsay, og så er han hvid som et lam. Altså, der er ikke noget der, men jeg savner de gamle reality-programmer. Christian Brøns, han gider ikke være med længere, så går han bare over taget i Big Brother. Fantastisk. Er der nogen, der kan huske hans sange? Det var nogen, der kunne. Fantastisk. Men jeg savner virkelig, at han lavede sit debutalbum lige efter Big Brother, og så sidste år, 8 år efter sit første album, kom nummer 2, og så var han ude og brokke sig over, at det ikke havde solgt lige så meget som det første. Så har jeg bare lyst til at prikke ham på skulderen og sige, Christian, hvad havde du for ventet? Men jeg forstår ikke, hvorfor feriesteder nu også lige pludselig skal være reality. Altså, vi ved godt nede i Sunny Beach, at der er klamme mennesker og folk, der horer og sådan noget. Det skal de også have lov til. Men jeg gider ikke kigge på det, for så var jeg bare taget på et provinsdiskotek. Men det der er forskellen på Roskilde Festival og Sunny Beach, det er, at begge steder er forholdsvis klamt og har sex. Jeg har selv prøvet det. Sidste nat på Roskilde, der er de ikke lige helt rene fornede. Og sidste nat på Sunny Beach, der ved man er nummer 5 på en uge. Så det er sgu ikke så god. Men Sunny Beach, jeg har det rigtig svært med folk, fordi jeg var dernede. Og så var der mange indvandrerdrenge, der er meget aggressive, lige meget hvad jeg gør, så skubber de til mig. Og det er jeg ikke så glad for, og så er jeg hjemme og siger, hvor er det også, og indvandrere og sådan noget. Men vi har lavet én ting helt galt. Fordi indvandrere, det første, de kan huske, det er fra de 4-5 år gamle, det er fastelavn. Hvad gør vi ved fastelavn? Vi giver dem et bat i hånden. Og den, der slår hårdest, får slik. Og så udnævner vi så den, der slår hårdest, som kattekongen og kattedronning. Så Ahmed, du er blevet kattekongen, og Ida, du er blevet kattedronning. Ahmed så var, Ida er Ahmeds bitch, man. Men ellers så kan jeg sgu skide godt lige indvandre det slet ikke det. Men grunden til det er, fordi jeg er hulfætter med en indvandrer. Det er ikke så sjovt, fordi han var der 2 timer efter jeg var der, så det er ikke skide godt. Så jeg var nødt til at tænke, jeg tog til en klamydia-test, fordi jeg skulle bare være sikker, fordi den sidste pige jeg var sammen med, var meget mere lækker end jeg var, så hun måtte fejle et eller andet.
Så jeg går derop, og sådan tænker jeg, fint nok, det gør ikke mig noget, men hvis jeg nu skulle være heldig at score en pige igen, ville jeg helst ikke smitte med det, fordi det er noget lort. Så jeg går derop og får min tid, og så kommer lægen ud og siger, Mikkel Frederiksen, klamydia-test. Der er det svært at rejse sig op. Men jeg skal på vej ind til lægen, hvor der så er en lille unge, der kaster sådan en Duplo-klods efter mig. Og jeg vender om, og så rejser faren sig op til mig og går hen til mig, og så forventer jeg en undskyldning. Men rejser sig op og siger, hør her, klamydia er meget forfærdeligt. Husk at bruge kondom, der kan komme de katastrofale følger, hvis ikke du bruger prævention. Peger ned på en slåtteunge og siger, ja, det kan jeg fandme godt se. Men det viste sig, at jeg havde ikke klamydia. Det er næsten det værste. Og jeg kommer ind til lægen, hvor at jeg har fået at vide, at der kommer en ny procedure. Jeg skal tisse et glas, og det glæder jeg mig rigtig meget til, fordi så får vi det ligesom overstået. Men så siger lægen, ja, det er meget sjovt, men den procedure har vi ikke hos os. Så han trækker det op, han kalder en vatpind. Men i virkeligheden er det en trommestik med forbinding. Det gør fandme mere ondt, end at høre Amalies musik, det gør det altså. Men jeg fejlede ikke noget, og det eneste, der er værre end at gå til klamydia-test, og så ikke fejle noget, det er, hvor man sidder i og har købt en DSB-billet, hvor der ikke kommer nogen kontrollør. Men jeg har det desværre lidt svært ved damer for tiden. Jeg ved godt, piger tænker, hvorfor? Altså, du er lidt lille, men det er sgu hårdt. Altså også når jeg bliver dumpet, så vil jeg bare hellere hen til ny, fordi at jeg kommer mig lige så hurtigt over piger, som det tager mig at komme ud over piger. Og det er virkelig ikke længe. Men jeg sad med en dejlig pige for nylig. Vi er veninder, eller venner og veninder, vi sidder, og det er... Ja, jeg skulle måske have set det komme. Men vi sidder så og snakker, og vi varmer op, fordi vi skal i byen, og sådan noget. Og så læner hun sig helt ind til mig og siger, Mikkel, du er den busseven, jeg aldrig fik. Ej, der bliver jeg altså sur. Der smider jeg min lille cardigan og knaller min kulbokaj ned i bordet. Det gider jeg ikke finde mig i. Og så bollede jeg hende i røven. Men efter sådan en afbrænder, så er man ligesom nødt til at få selvtillid igen. Så jeg tog hjem, og mandig som jeg gik hjem og gamede computerspil. Sims 2. Og Sims er et fantastisk univers. Der kan man bare lyve sig til et fantastisk liv. Altså virkelig, hvor at du bare kan gøre præcis hvad du vil. Der er nogen, der bruger reality, og nogen, der bruger datingprofiler og sådan noget til at lyve sig til et bedre liv. Jeg bruger bare The Sims. Fordi det er ligesom dengang jeg gik i gymnasiet, fordi når man er ked af det, så kan man ikke lave lektier. Så står man bare og vinker op i luften. Og det er også, hvis man ikke har flere penge, så skriver man bare en kode. Så vi kan ligesom konkludere, at Frederik Fetterlein, det er Sims yndlingsspil. Det er virkelig glad for at spille det. Men Sims, det voksede jeg sgu fra, fordi at jeg skulle ligesom være voksen og ude og lave mine ting, så jeg gik ud og hørte noget musik, gik til en masse koncerter og stødte på den her fantastiske fyr, der hedder Rasmus Seebach. Elsker jeg ham? Nej, hvorfor ikke? Hvad er det over? Er det lort? Altså, hvad for noget musik kan du godt lide? Alt andet. Det var virkelig bredt. Okay, jeg kan lide Rasmus Seebach, og så har vi Candice Johnny herovre. Det var sådan men jeg kan virkelig godt lide musikken. Desværre er bare, at trenden, det er, at man kan først komme ind i musikbranchen, hvis ens far er noget kendt for musik. Vi har Rasmus Seebach, som er eller søn af Tommy Seebach, og så har vi Sander, der er... hvor at hans far, Anne Linde, det kører skide godt for ham. Tak for i dag, grisen. Det var en fornøjelse. Vi nåede til sammen.
det er også rigtigt. Det er faste navn. Ikke fordi han lignede en, der havde udklædt. Han snakkede om faste navn.